Så må vi så se, om det er, altså, jeg vil jo holde med, men, altså, det er kun rammerne, hun siger. Ja, ja, det kan hun jo ikke gøre noget. Nej, det kan hun ikke. Det er kommunerne, der skal. Ja, ja, ja. Så det er slet ikke, hun kan gå videre med det. Ja. Og dem, der sidder oppe i kommunen, hvor meget ved de om det, jeg fortæller her? Hjemmehjælpen ringer jo ikke og siger, at vi forsømmer vores arbejde, vel? Nej. Så man er jo nødt til at have humler i dag. Man er jo nødt til at have humler. Så er jeg humler. Det er der vist mange, der gør i øjeblikket. Ja. Det er altså. Nu er jeg siddet, hvad der sker. Ja. Nu er jeg godt til at det. Ja. Men statsministeren, selvom jeg ikke kan lide ham, så har han gjort noget pænt for dyre. Han har jo sagt, nu skal I lade være med at være så slemme over for hende og så videre. Hun har kun været her i så lang tid og så videre. Men det er vist nok hende, der ved allermest om de ældre. Ja. End alle de andre, der sidder herinde, ja. Der har en klar vide. Ja, ja. Ja. Og hvor er hun smart. Ja, endelig tager jeg mig selv igen. Fordi hun havde godt snakket om, at hun kunne bare klippe til sin skulderkort. Ja. Så siger hun, jeg kan ikke få noget lige, så længe jeg går med den arm. Og jeg ved jo ikke, hvor længe det var. Nu skal jeg fortsat vente på at komme til standing med armen. Og der er nok ventet til. Jeg skal til standing på fredag. Nå, hvor længe har du ventet på det? Jeg får en tid. Når jeg har været herinde, så får jeg en tid til om 4 måneder. Nå, det er det, jeg spørger om. Ja, men altså, så sender de en tid til. Ja. Og hvis den så ikke er i orden, så skal jeg vente lidt længere, fordi så skal jeg have en ny sag. Men hvornår er du blevet bestilt? Det ved jeg ikke. Du kan vide, hvornår du er der. Jamen, det gør de jo derinde. På hospitalen. Jamen, så må du også have været derinde og snakket med dem. Ja, men jeg ved det ikke. Nå. Jeg troede, du vidste, hvornår du havde været der sidst. Ja, og så I havde snakket om, hvornår. Det så skal jeg kigge tilbage i min lomme. Ja. Men altså, når jeg har været derinde, ja. Altså for eksempel, nu når jeg skal på fredag, ja. Så siger de, vi sender en ny tid til dig om 4 måneder. Ja. Det eneste, jeg var interesseret i, det var for at vide, hvor længe du har ventet fra de bestilte. Jamen, jeg har ventet så længe, fordi de siger, at jeg skal først derind om 4 måneder. Ja, så får du ikke lavet scanningen før om 4 måneder. Nej. Men det skal jeg ikke. Nej, jamen, det er jo fjollet. Hvis det skulle være i starten, så var det en gang om måneden, eller... Og så 2, og så 3, og så 4. Nu er jeg oppe på et halvt år, tror jeg nok. Jamen, du siger scanning. Er det den ultralyd, hvor de kører? Eller er det egentlig trummen? Nej, jeg skal sidde ind i min... I trummen? Ja. Nå, nu skal jeg over til min læge i morgen. Nej, jeg er glad. Se på det. Du vil lade til min læge? Nej, det var da sjovt. Ja. Og så nu skal vi snart dø sammen. Ja. Er det rigtigt? Ja. Den 1. januar. Har du på brød? Nej. Jeg ved det er. Jensen svarer på alt, hvad vi spørger om nu. Vi siger, det er i orden, vi skal flytte. Nå, Jensen sagde, vi skal flytte sammen. Det skal vi da også. Så troede jeg, du tænkte på fysen. Ja. Til 1. januar. Ja. Ja, det er nok. Det har Jens da ikke noget at gøre med. Jo, vores Jens. Jens Mille? Nej. Der er andre end ham, der hedder Jens. Ja. Jens. Men når du snakker om her? Min fysioterapeut Jens. Nå, okay. Jamen, så var det bare også det, jeg forstod. Så var det, jeg spurgte, om jeg havde fået brev om det. Nej, vi skal... Bare alt muligt. Jeg ved ikke, om vi får noget.
men vi kan spørge ham om alt muligt. Ja. Nu må han gerne spare. Ja. Ja. For ellers har det været tyst. Ja. Ja, for jeg holder pause med min galdersøster. Vi er ikke sikre på, at det er rigtigt, at jeg samler sig. Når jeg bliver ved at have ondt. Ja, nej. Det får jeg. Har du lægen, sekretær og sygeplejerske? Han har jo taget en uddannelse i akupunktur. Og det er gratis. Jeg ser, der er et skilt, der står 250 kroner. Og jeg tager op maks 10 minutter, 10-15 minutter. Mange gange. Ja. Men det er jo nålende, ikke? Ja. Ja, der er også det, de har forstand på at gøre det. Ja, det er jo det, de skal have. Ja. Han viste mig bogen, og bogen lægte det over. Ja. Det er helt fantastisk. Og så har du ondt i øret, så kunne han nå hernede. Og når du ondt hernede, så kunne han nå herop. Ja. Jeg havde ondt i bunden, så satte jeg ham op heroppe. Ja, men det er ikke. Ja. Var det ikke vemmeligt? Ja. Jo, jeg kunne mærke det inde i tænderne. Ja, altså rigtig nåle. Ja. Ja. Her, han bruger jo sådan en, der ligner en kuglepæl. Så stille, når vi sidder og tager op, ikke? Ja. Det er for noget møg, vi har fået. Og det var Jane først, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg ved. Ja. Så kan jeg egentlig lære lige det. Det er jo lige her. Og den her. Ja. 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 Ja.
The next I do is make a second layer. Here I not bridge, but I'm crossover and bridge.